Rundheim og Skovborgs Verden præsenterer Jul i Hvad? Jul i stolen. I stolen? Ja, i stolen. Jul i stolen. Så blev det den 4. søndag i advent, og det er jo lige nøjagtigt i dag, den 20. december, så vi er så tæt på jul. Det er vi. Vi er faktisk kun 4 dage fra jul nu, og det er blevet pissekoldt udenfor. Det er det i hvert fald, man kan høre det rusker. Og derfor så er Ronny og jeg også trukket i julesvætrene. Det var, jeg vil godt lige lov at sige, det er Skovborgs påfund, at jeg skal ligne en meget, meget tyk udgave af Sara Lund. Og det gør du jo ganske udmærket. Det gør jeg. Og vi har jo så skrabet lidt sammen til det sidste afsnit her, fordi vi synes, det skal være noget lidt unikt og lidt specielt, fordi nu er det jo sidste omgang. Det er det. I vores adventskalender her, som hedder Jul i stolen. Og det bliver stort, fordi jeg vil sige så meget, uden lige at overtale dig, hvis man kan sige det sådan, jeg vil sige så meget, at lidt senere har vi måske også et indslag med en gæst i studiet. Det har vi. Vi har nemlig lagt rigtig meget i kakkelovnen til, at det skal blive et rigtig julet og hyggeligt sidste og 4. afsnit af vores juleføljeton her. Yes, og det glæder vi os meget til. Men af mange af de indslag, vi har lavet, der har det været sådan hip og hurra og lidt sjov og spas. Men det skal siges, at det vi laver her, det tager egentlig ekstremt lang tid, når vi laver det. Og nu vil vi faktisk godt vise jer en lille film, en kortfilm, som vi har lagt rigtig meget tid i. Det kan godt gå hen og blive en lille smule uhyggeligt, så børn og sarte sjæle bør måske kigge den anden vej. Fordi her kommer der en rigtig gyser, som Ronny, vi har valgt at kalde Hvem der? Og den kommer her. And also somehow seems to be reanimating the dead. When asked, a White House spokesman declined to comment on whether or not this was a terrorist attack. Due to the violent nature of the ones infected, the virus is spreading rapidly. And any other point of entry. While there is still no word on a cure for the virus, government officials report the virus is not airborne, but can be transferred through contact with blood and other bodily fluids. The virus seems to be making people uncontrollably violent, and also somehow seems to be reanimating the dead. When asked, a White House spokesman declined to comment on whether or not this was a terrorist attack.
Er det overstået nu? Du er mærkelig, Per. Per Skovborg. Du er Der synes jeg fandme, det blev uhyggeligt. Ja, det er ikke for Sandelig sørme. Sandelig sørme. Ja, var det blev vold- rigtig, rigtig vemmeligt. Det er et voldsomt udtryk, synes jeg. Jeg er ikke så god til, når julemænd de ser ud på den måde, vil jeg sige. Nej. Vil du have lov at forklare lidt om, hvad der skal ske? Jeg vil godt forklare, at vores næste indslag, det er faktisk, at vi har haft en gæst i studiet, som Ronheim fortalte om lidt tidligere. Ja. Vi har nemlig valgt at lave en lidt speciel udgave af vores forslag til årets julefrokost, som vi måske med, hvad skal man sige, lidt snille kan kopiere derhjemme til stuerne, som et festligt indslag. Det kan man sagtens, hvis man vil. Det er nok ikke alle, der vil. Nej, vi kan jo godt sige, at det bliver en krasbørstig affære. Ja, så igen, måske ikke helt for sarte sjæle, men sjovt, det tror jeg, det bliver. Prøv at se med her. For information om risici og bivirkninger, læs indlægssedlen og spørg din læge eller apoteker. Christmas is just around the corner, coming up just around the bend. Ja, så er det kommet til vores lille julefrokostindslag, som er, hvad skal vi sige, et lidt alternativ bud på sild og snaps. Ja, sild og snaps, ja. Det er rigtigt. Og vi har fået fint besøg her i julestuen af Ronny Junior. Selveste Søren. Af Søren. Ja. Ja, det er dejligt. Han er ikke lige så snaksalig. Men han spurgte mig i går, eller det var i går, om jeg kunne drikke 4 shots med sildevand for 5.000, og jeg sagde, nej, det kan jeg i hvert fald ikke. Det kan du godt glemme alt om. Hvor til Søren han egentlig bliver enig med sig selv om, at det kunne han i hvert fald godt for 100 kroner. Så det er prisen, Søren skal have for at drikke 5 shots. 5 shots. Så sagde du 4. Det er fordi den sidste shot, det er jo i virkeligheden, fordi jeg synes også, at der skulle snaps til silden. Ja, så der skal også en snaps til, og 5 sildeshots. Ja. Det lyder rigtig, rigtig dejligt. Og jeg har så selvfølgelig købt nogle sild ind. Hvad kaldte dig, dengang du var lille? Skipper. Jeg kaldte ham Skipper. Ja. Og der er den almindelige sild, som smager af føj. Og så har vi en kryddersild, der smager bare puh. Rigtig vemmelig i Ja, virkeligheden. så nu vil jeg simpelthen iklæde mig et par luffer her. Så det ligner, at jeg skal i gang med en gynækologisk undersøgelse på en havfrue. Det skal jeg ikke. Det skal du ikke, Ronny. Nej. Du skal skænke lage op til Søren i de her Det skal ganske enkelt lage. 5 små shotsglas. Ja, Og så håber jeg, Søren, at du tager dig tid til sådan ligesom, når man smager på rigtig mad, og slynge lidt rundt i munden og nyde bouqueten, som jeg tror, det hedder. man har jo set meget med folk, der smager på underlige ting på YouTube, men alligevel sildelage, det har jeg ikke set. Jeg spørger bare, vil du have 3 af den der, eller 3 af den Jeg er der? faktisk ligeglad. Du er ligeglad. Jamen så, Jeg bare helst undgå at lugte til det. ja, men det... Ja, den her må du godt lige lugte til, sådan. Den er dejligt frisk, og den må du jo sådan set, Ej, hvor du er lækker. den kan du blande ind i, når du har lyst. Det er dejligt, det her. Hvorfor har de puttet løg i? Jamen, det hører til. Det er en del af sildelage.
Svampel. Der er sådan en her i også. Den kan du lige få lov at slække rent, så. Føj. Men jeg synes i virkeligheden, at ideen med surstrømming, den er overdrevet brugt. Og derfor tænkte vi, at det her, det var sådan en anden måde at lave det lidt sjovt på. Vi lægger lige mærke til, at der ikke er så meget i den her. Nej, det er fint, synes jeg faktisk. Der skal lige så meget som alle de andre. Nej. Ellers så er der peberkorn i. Det er også dejligt. Peberkorn. Og så hænger det lige lidt på siden derovre. Og nogen siger, at de peberkorn der måske har været spist af ham, der skiberen, der er her udenpå. Jeg tror, det er noget, der har lagt inde i silden. Det lugter som lidt af gammel ristet løg. Jamen, så siger vi det. Lad os da bare sige, at vi får en hotdog kun med løg. Fy for det lugter. Jeg kan simpelthen ikke. Ej, så bare jeg brænder bare den der. Det kan du ikke få. Nu har jeg købt det her. Den farve, der er muligt. Jamen, det er den. Men det er fordi, den smager godt. Nej. Jo. Vil du så også have et? Nej. Jo, bare til at slutte af med. Nej. Jo, Nej. lige en enkelt en. Nej. Hvorfor? Det lugter. Det er fordi, det er puttet lidt af det der kurant. Ej, hvor du lækker. Okay, så får det den der farve der. Det bliver simpelthen så dejligt, det her. Ja. Nej, det gør jeg ikke. Og sådan der er lidt at skylle med, når du får lyst også. Jeg er ikke god til sildelugt. Er du? Vi skal lige sige en ting. Hvis Skovborg, han kan tage det der glas med saftvand, det må Søren skylde efter med, når han har drukket dem her. Skal jeg lige passe på, at der ikke går ild i det store kalenderlyser. Og det kan godt være, at vi skal have den herover stå. Så Søren, du bestemmer egentlig selv, og der er ikke noget med tid eller noget her. Nej, vi har ikke travlt, så du skal bare tage dig tid til at nyde. Tag du da bare tid, så vi vil egentlig bare sige god jul og vel på koppen. Ja, tak. Skal jeg lige sige til, jeg har en spand til dig, hvis nu det skulle gå galt. Ja, Eller tak. en skål. Ja. Ja. Jeg tror bare, jeg tager den her til at starte med. Sådan Du må ikke spytte den ud. Jeg spytter den ikke ud. Nej. Så hvis jeg spytter den ud, så behøver du ikke give mig 100 kroner. Nej. Altså 100 kroner, jeg synes det er fattigt gjort. Jeg vil have givet ham 1000, men det er for sent nu. Kom så. Ned med en. Hvad er det, God jul. Ja, skål. Eller? Hej. Kom så. Ikke. Bare drik til snaps. Tag lidt mere. Tag lidt snaps, så. Tag den lys. Tag den lys. Nej. Jo, bare skyld hurtigt. Den er ikke så slem. Kom så. Kom så, Søren. Du kan godt. Det er godt sådan. Ja, du er der næsten. Selvom jeg ikke helt... Selvom jeg ikke helt er klar, så er jeg stadigvæk stolt af dig lige nu. Jeg er også stolt af dig. Nå. Vi tror ikke, at jeg er din far. Så nu er du halvvejs, så Står du med den sæt snapsen? Ja, så lige at... Den løsner godt. Så lige at rense lidt med. Oj. Nej. Det var en af dem. Ja. Ja. Ja, det er dejligt. Altså, hvis nogen ikke synes, det her det er tv, så ved jeg ikke hvad. Skal jeg have en mere op? Nej. Okay. Så er jeg klar. Hvad for en smager, Søren, inden du sådan lige smager på mere? Hvad for en er egentlig bedst? Ikke nogen. Kom så, ned med Snapsen. Ja. Nå, men jeg kunne bare godt tænke mig at vide, fordi Vupti, så er den det er jo noget. også et råd til vores seere derude om at lave en lidt alternativ. Jeg var slet ikke klar, at du kunne sige lige sådan en isbjørn, så. Og det kan godt forstyrre en lille smule, når vi speaker, at du siger de underlige lyde, men det er okay. Undskyld. Nej, det hører med. Det er bare fordi, det er jo lidt et oplæg til en sjov leg, man kunne lave derude på sine julefrokoster. Ja. Eller, hvis man ikke er så vild med sild, at man... Jeg ved ikke, det hjælper nok ikke. Ja, tykker vi. Her i stedet for. Det er nu. Ja, det er jul. Du er ved at være der. Jeg synes, han sagde, at det var jul. Ja, det er jul. Nej, jeg spildte den, så er jeg en ny en op. Ja, så må Jeg bliver nødt til det, så tager jeg bare den her. Ja. Ja. Søren, han er ved at lave ekko i en skål. Det vil lyde, ja, det er Olo. Fisk du? Ja. Det skal lige være hurtigt der, Ronny. Det skal lige være hurtigt der. Hej, du er ved at være der. Ja. En mere, så er du 100 kroner rigere. Vil du have mere snaps, så? Jeg giver Ja, dig men- 300, hvis du vil have 5 mere. Den er ikke så Giver god. du 3 Nej, det gør jeg ikke. Jeg skulle lige så sige ja. Ellers så har vi en stor spand med rollmops også.
du til det? Jeg synes måske i virkeligheden, det der er mest fantastisk, det er, at Søren han har en lille rendezvous med kæresten bagefter. Ja, hvad siger et løven, Søren? Og jeg tænker en lille smule, jeg ved ikke, hvor god ånde han synes, han har. Men, Jeg synes, du skulle få det overstået med fingre. Jeg klammer. Er du sikker på, at du ikke bliver syg i det der? Så er bare at gøre det. Hej. Det er jo... faktisk var det Skovborgs idé, ikke? Overhovedet ikke min. hvad for noget af det? Det her. Nej, det var det i hvert fald ikke. Så lad være sådan. Så bare ned med det igen. Hvor er du ulækker. Jamen, jeg tror, det smager bedre anden gang. Nu er det jo blandet med snaps. Der er jo hentet papir eller sådan noget. Jo, jeg henter noget papir. Mit ansigt gør ondt. Dit ansigt kun. Så kan vi få et lille råd til seerne derude imens? Er det noget, de skal give sig i kast med, eller? Nej, Nej. jeg synes ikke, det er rigtigt. Nej. Jeg synes bare, at sild skal bandes. Fuck, hvor er du ulækker. Øj. Jeg tror, du skal holde dig til skålen, hvis det er. Var det 100 kroner værd? Nej. Man kan jo sige det på en anden måde, Ronny. Det er 20 kroner per stykke, ikke? Jo, det er det. Jeg tror, jeg nøjes med 100. Er du taget en for en 20'er, Ronny? Nej, det er det ikke. Nej. Du må beholde en 20, hvis du lægger det der op. Og det gør jeg ikke. Hvad hvis Eller du... det der. Så hvad hvis du lige skal tømme hele dåsen derovre? Hvad koster det? 50.000. Det er mange penge. Jeg havde håbet på det klassiske svar. 100. Men Er du færdig her, eller hvad? Må jeg lige rykke den her lidt? Du skal også lugte til. Nej. Luft. Nej. Stop for satan. Jeg brækker mig i din mund. jamen er vi ikke bare så vidt, at vi skal sige rigtig mange tak til... Jo, men jeg synes lige en lille ting her. Ja. Nu er det jo jul lige om et øjeblik. Ja. Så har jeg fået fat i sådan en farlig fin æske her med lidt forskellige øl i. Det ser spændende ud. Jeg tror, det er lidt mere normalt at drikke sådan noget her. Men fy for satan, du lugter af sild. Ja, det gjorde han faktisk også endelig snart. Nej, hold op. Ved du hvad? Jeg har det lige så godt. Hvad kunne vi tænke os? Altså, Noget andet end sild. jeg kunne godt tænke mig den klassiske... Kunne du Nej, tænke ved du sådan en hvad? her, Søren, der hedder Røde Mor? Søren, Sæt lidt sild. og jeg ved, Skovborg, han er til den. Ja, men jeg er til den, men jeg skal også prøve noget nyt, jo. Ja. Så jeg tænker, jeg er nødt til at prøve den der hedder havgassen. Er det den her? Ja. En havgasse. Ja, det passer sådan godt til sild og snaps, ikke? Så den tror jeg giver mig Jamen, kast. jeg tager nummer 16. Den dårligste var den uden krydder. Øl? Nej, sild. Nå, sild. Nå, ja. Ja, nu er vi gået over til desserten, jo. Ja, den er lidt bedre, tror jeg. Ja, det håber vi. Det håber vi. Er vi... Er det noget, vi skal gentage næste år, det her, Søren? Jo, den er din til at beholde sådan. Jeg tror, der går Preben Kås i den, når du er sådan der. Og nu har vi drukket dem alle. De var ikke gode længere alligevel. Vi har drukket alle øl så hurtigt. Det er sådan kun juletrykkunst, vi kan. Jeg tager lige nogle af dem op her. Der kan I se, det er jo sådan, det går, når det er live. Det er ikke live. Ja, Men de kigger sådan. men hvad siger Jeg du? drikker ikke det der igen. Du drikker ikke det der igen. Nu skal jeg have penge. Hvad siger du, Søren? Skal du have den der? Det var ikke 100 kroner. Ja. Der. Jeg sagde det jo til dig, at det smager. Okay. Ja. Se. Skal du have alle dem der, Ronny? Det skal dem have. Have en lille ind til snakken. Jeg har fået Ja. en lille hat. Cordelie. Ja. Jamen, skal vi ikke bare sige skål derude og rigtig god fornøjelse med årets julefrokost? Skål, knægt. Eller hvad siger vi? Jeg hørte ikke, hvad du sagde. En gang Jeg til. siger, at vi siger skål derude og rigtig god julefrokost. Ja, og god jul. God jul. Godt nytår. Skovborg.
Var det for mig? Stop. Jeg synes godt op, det var nemlig. Det var jo ikke... Jamen, man skal ikke drikke sådan noget lort der. Jeg skal ikke med til den julefrokost, vil jeg så sige. Nej, men jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal sige om det, men altså, det var da rart at have besøg. Ja, og det var rigtig rart, at det ikke var os, der skulle teste vores julefrokostmenu, synes jeg. Bestemt. Men et stort tak til Søren, som turde at lægge krop og sjæl til. Skal vi ikke sige det på den måde? Begge dele, det er ligeligt fordelt. Meget krop og meget sjæl. Ja. Nok mest krop. Ja. Så tak for det, Søren. Ja, vi sender en stor pose Vicks i din retning, Søren. Ja, det tror jeg, vi gør. Ja. Men nu var det sidste afsnit. Det hele er ved at gå på held. Man bliver en lille smule vemodig. Men... Nej, ikke så vemodig. Nej. Så ikke sidde og hyle og brække dig nu. Nej, det er også glædeligt, at det er snart jul. Vi skal lige have et musikalsk indslag, og så siger vi pænt tak for denne gang, og fordi I gad at se med i vores adventskalender, som hedder Jul i stolen. Her kommer der et lille musisk indslag. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Pumpkin pie in one. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You can get that sentimental feeling when you hear everybody voices calling, let's be jolly, deck those with boughs of holly, rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. Hey! Det var lige sidste skud på stammen her for at få julehyggen helt op at stå. Nedefra og op, som Også vi plejer at sige. den nedefra og op, ja. Så fra begge os og til alle jer derude, Ja, det er rigtigt. For begge os til alle jer. der er der vel ikke så meget andet tilbage end at sige glædelig jul!